Du skal kalde mig Monsieur Montanus, fordi det hedder jeg i København. Hvor er det interessant. Tror du ikke, at jeg kan latin lige så godt som din søn? Fekong for bene bibit bene dormit. Altså, det der styder mig, det er, at han har så underlige meninger. Men jeg ved, han blandt andet sagde, at jorden er rund. Jeg skal ikke indlade mig i disput med en bunderøv som dig, der ikke engang forstår latin. Sig for min skyld, at jorden den er flad. Notabene summa summarum, post scriptum, post mortem, post hus. Lærdom og trang til at argumentere, det er ikke det samme. At tvinge min sunde forstand på flugt, det er mere, end du kan kræve.